en sundere verden. Hvorfor kan vi lide de ting, vi kan lide, og hvordan kan man ændre på det? Det er sådan, at mange af de ting, vi kan lide, er ikke nødvendigvis dem, der er sunde for os. Og mange af de ting, der er sunde, er måske ikke dem, vi bedst kan lide, men det kan man faktisk godt ændre på. Og det er det, jeg laver i min forskning. Vi arbejder også med, hvorfor vi træffer de valg, vi gør. Når vi for eksempel står og skal fylde vores tallerken i en buffet, og der er nudging faktisk en måde, man kan påvirke folk meget på. I et af vores studier prøvede vi for eksempel at arrangere en chili con carne og salat på forskellige måder, og se, hvordan det faktisk kunne få folk til at tage mindre kød og mere salat. Vi arbejder også meget med selve fødevaren. Hvordan kan man for eksempel lave en ost, som forbrugerne godt kan lide, men som har mindre salt i sig? Så det er et par af de måder, som vi arbejder med sundere løsninger på uddannelsen af fødevareernæring.